Formålet med langtidsledige tager til den har været at afsøge nye metoder og få langtidsledige tilbage ind på arbejdsmarkedet. Kernen i projektet er, at den ledige selv råder over et beløb på 50.000 kroner til uddannelse og opkvalificering. Det kan også være terapi. En indsats, som borgeren tror på, er det, der kan bane vejen til beskæftigelse. De har skulle tænke over, okay, det her projekt, det skal have mig i arbejde. Hvad er det, der skal til? Den der proces, der de har været igennem, lige pludselig så skal de tage ansvar. Så får de et ejerskab i deres egen jobsøgning, eller hvad der gør, at de kommer tættere på arbejdsmarkedet. Helt generelt skal vi i Aarhus Kommune, og er vi i Aarhus Kommune, parate til at prøve nye metoder af. Og når vi står med en borger, som har været langt væk fra arbejdsmarkedet i lang tid, jamen så kan vi jo ikke sige, at vores normale metoder fungerer. Så skal vi være klar til at prøve nye initiativer af. Og der er en del ledige, som giver udtryk for, at de oplever sig som kastebold eller som umyndig gjort det i forhold til deres egen situation. Og der er det interessant at prøve at give borgeren et langt større herredømme over, hvad er det, der fører tilbage til en beskæftigelse, som borgeren også selv tror på. Man har fået en helt anden relation til borgeren, fordi vi har været enormt tætte. De har også set os ikke kun som sådan en myndighed, og hende der den skrappe, der siger, nu skal vi gøre alle de andre ting, og ud i praktik og joblog, og jeg ved ikke hvad, men hvor man sådan har kunne få noget helt andet frem. Der er nogen, der tror på dem. 50.000, det er mange penge at give til borgeren, kan man sige. Men man skal se det på den lange bane i forhold til, at mange af dem har været på kontanthjælp i rigtig, rigtig mange år. Så det er simpelthen en investering i at få folk ud i selvforsørgelse. Jeg vil også sige, at der er rigtig mange, der ikke har brugt 50.000. Det har måske bare været et kørekort til de der 13.000, og så er de altså ude. Det er måske en måneds kontanthjælp. Mange af de har jo ikke troet på og ikke vidst, at noget kunne lykkes for dem, og lige pludselig kunne det. Og så er de begyndt at søge nogle andre job, begyndt at gøre nogle andre ting, og jeg kan mærke utrolig meget forskel på mine borgere, der har været med i det her projekt her. Hvis man har været ledig i rigtig lang tid, og så skal man ud og have en arbejdsgiver til at tro på, at man er den rigtige. Man skal også have sig selv til at tro på, at arbejdsgiveren vil tro på, at man er den rigtige. Og har valgt en retning, som man selv ligesom kan stå inden for, det gør også, at man kan være noget mere fast i kødet, når man siger, det er fandme det her, der gør, at jeg er pengene værd.